på bænken. Det er faktisk kun en spiller lige på den ene. Det er sådan en spiller, nemlig Philip Bundgaard her, hvor der kan komme en god chance frem til Tobias Glüssner, så skal der scores her. God mulighed, men også en fin redning. Det bliver spillet fint i dybden af Marvin Ego i situationen her. Fodboldkamp, som kan se med derude. Fin aflevering ind mod Marvin Ego, hætter den ind mod Basala Sambu. Hvad så der? Der bliver sådan en begået straffespark i situationen. Basala Sambu får tilkæmpet sig straffespark her. To Silkeborg-forspillere får kastet sig ind i bolden, og ifølge kampens dommer, så begår de straffespark i situationen. Vi kan komme foran nu på fodboldspillets allerstørste chance, nemlig straffespark. Lad os prøve at se. Basala Sambu står klar til at sparke i hvert fald. Skal det være 1-0 til Randers FC? Ja, det skal det, og det er usvigeligt sikkert. Basala Sambu, det er faktisk en lækker detalje der, hvor han lige stopper op på vejen, og så ligger han den ellers bare meget sikkert helt op nærmest i venstre krogen, som jeg ser det der. Altså 1-0 til Randers FC, scoret af Basala Sambu, som også selv fik tilkæmpet sig strafsparket. Lavnborg, fint sted, han råber på banen der, finder Kehente, forsøger at gå forbi. Det gør han også, Kehente spiller videre til Sambu, som går ind i banen, og så kommer afslutningen på Basala Sambu over mod fjerneste hjørne. Men igen en god redning af Silkeborgs keeper, der lige får reddet bolden ud til et hjørnespark. Her har vi så Mikkel Wold, der lige kommer ind. God fysik der. Spiller den op til Basala Sambu her. Lægger den videre ud til Tobias Kystner. Kan han nå den? Ja, det kan godt. Og så trækker han frem derude til Tobias Kystner. Ned mod Silkeborgs mål her. Ind i banen. Og så kan der komme en afslutning. Eller hvad? Tobias Kystner. Ej, han forsøger at finde Philip Bundgaard. I situationen der er meget uselvisk af Tobias Kystner. Men måske han skulle have sparket selv. Det er et skidt boldtag der. Giver måske en god mulighed til Randers FC her. Kende, han ligger godt mellem benene og får den også i anden omgang. Ud til Kystner. Forsøger at lægge noget, ja, skrue den over i det lange hjørne der, men ja, der mangler lige. Mangler lige lidt. Ja, kan ingen gå nu. Hælder den ned til Sambu. Der kommer nogle lidt upræcise afleveringer lige øjeblikket for begge hold. Her er det Rui Kystner, det er lækker lavet det der. Så skal vi se, om han kan få noget ud af det også, Kystner. Ned mod baglinjen, slår den ind centralt. Men også fin parering i første omgang med Silkeborgs keeper. Ja, jeg mener, det var noget lækkeri der for Tobias Kystner, der lige fik lavet tunnel, tror jeg, på Silkeborg forsvarsspilleren. Kommer på sparket. En af skruet her. Og mod fjerneste stolpe, og der er en sandt mål. 1-1 står der så her i opgøret nu. God detalje, må vi nok også bare erkende. Frisparket over mod bæreste stolpe, hælder den på tværs ind over midten. Og der ved bæreste stolpe, så bliver den så hældet ind til det nuværende resultat 1-1. Silkeborg med højt pres. Og det får vi også spillet sig ud af Randers FC her. Og det er Bundgaard, der kan lægge bolden frem mod Lars Skellup. Han får dækket bolden fint i første omgang. Og så er med hælen videre til Tobias Kystner, og han er hurtig, hvis han stadig har mere energi. Det har han, Tobias Kystner, ind i feltet, ind i lige feltet, sender den på tværs. Forsøger at finde Philip Bundgaard, en rigtig god mulighed. Så tager han ind i banen og forsøger altså at lægge den ind der, men fint brudt af Christoffer Petersen, som så sender den ned til Carl Ed, der kan sende Laura Skellup i dybden her. Han har kun én modstand over for sig, og så kommer de så tilbage her, Laura Skellup. Hvad kan det blive til? Lægger han tilbage og forsøger at finde Carl Ed der. Christoffer Petersen lægger nu til Carl Ed på højrekanten. Han går ind med baglinjen, han tog et stort indlæg. Han forsøger i hvert fald på det her, Carl Ed. Ja, det er altså fine driblinger, mand. Han bliver også taklet af situationen. Lige en hel der for Oliver Holm-Smith, og der får vi så slutfløjtet. Og kampen, som ender 1-1 på Kiffels Park Randers.